Hej folkens! I ved jo godt, at jeg godt kan lide softguns. Og det er der også rigtig mange af jer andre, der kan, og det kan man også godt se, fordi min video, hvor jeg unboxer to softguns, er en af de mest sete. Den har det virkelig, hvor mange views den har fået på en unboxing, hvor jeg bare unboxer to softguns. Så I vil nok kunne genkende den, det er den der, og den der, jeg unboxer på det tidspunkt, og de to havde jeg i forvejen. Det er sådan en billig lort en fra Kina for 2-3 dollar. Virker fint nok, men er crap. Det er den, jeg havde i forvejen til, den har kostet 250 på et tidspunkt. Det er faktisk en rigtig, rigtig god en. Den virker stadigvæk super godt. Den er også en af dem, jeg købte. Den er virkelig elendig, men den skyder bedst. Det er det værste af det. Og så har vi den her, der er sådan en mellemting. Det er også rigtig nice. Anyway. Det var nogle billige softguns, jeg købte på det tidspunkt. Og det tror jeg også, jeg gjorde ret meget udtryk for i videoen, at de var ret billige. Og at det ikke var, og man allerede havde den der med, jamen jeg kommer til at få de der kommentarer fra folk med, like, jamen jeg har en meget federe softgun nu her, men du kan bare lukke røven, ikke? Men det blev faktisk slet ikke sådan noget, det var faktisk ufatteligt. Jeg havde regnet med, at folk ville sidde og hakke ned på dem her helt vildt, og jeg havde købt for 300 kroner købt sådan to her. Jeg regnede med, at det ville blive dem, det blev det så slet ikke. Og jeg er rigtig glad for dem, alle. Men jeg har jo også, det er jo ikke nogen, det er jo ikke, sådan er det jo altid med sådan noget her. Når du har sådan noget, vil du selvfølgelig gerne, hvor mange vil sige nej til, at de har lyst til at have dem, der har gas, og direkte er sådan dem der, dem hvor du direkte har blowback på, altså vil sige, når du trækker, så går i aftrækkeren, så i stedet for at den bare skyder af, eller at den for eksempel fungerer med en fjeder, ligesom dem her gør, i stedet for at du gør sådan her, skyder, at du direkte, når du trykker, så skyder den og tager den tilbage automatisk, og sådan noget der, så det er sådan rigtig, rigtig fedt. Det tror jeg, de fleste af os, der godt kan lide som softguns, jeg rigtig gerne vil have. Så jeg kiggede inde på rodes.dk, og der fandt jeg et rigtig nice tilbud. Det er den, jeg har givet lidt mere, end jeg egentlig selv ville give for sådan noget her. Nok det problem der. Jeg har rigtig gerne længe vil have sådan en, der kører på gas eller CO2. Problemet er bare med dem, det er, for det første, så skal de jo hele tiden have ny CO2 eller ny gas. Det løber jo ud jo. Altså, du har jo noget, hvad kan man sige, noget ekstra ud over kugler og sådan noget, du skal købe til dem, for at kunne skyde med dem. Og så er der også ulempen, det er, at de går nemmere at gå i stykker, og så er de også meget dyre. Især hvis du skal have en blowback, så er de rigtig dyre. Men jeg stødte på det her tilbud her, og så kunne jeg simpelthen bare ikke lade være med at købe det. Lad os se, hvad der jeg har købt. Jeg synes i hvert fald, at det var et rigtig fint tilbud, fordi ja, jeg har givet mere end det her, end jeg egentlig selv ville have gjort, og jeg er sådan normalt. Jeg har givet 1100 kroner for den her pakke her, så det har bare været det værd. Men grunden til det, det er fordi, at hernede i, der er der et helt sæt med det hele. Nu ved jeg godt, selve den her kasse, ej, hvor er det egentlig pinligt. Hvor er det pinligt ikke at sende en okay, den står ikke sådan her 150 kroner, den her kasse, altså lige meget. Men den her kasse er jeg sådan set så ligeglad med. Den var bare ekstra med. Men det der var, det var, at denne her gas blowback softgun her, den koster 1100 kroner mange andre steder. Men her der fik du lige et helt sæt med, så du fik både silikone, olie, spray med, til at sørge for det hele virker ordentligt. En ordentlig omgang, hvad det hedder, kugler, 300.000 styk, og to gange gas. Og ja, det her, hvis I ved, hvordan det er med det her gas her, det er, at det egentlig faktisk bare er propan med silikoneolie blandet sammen i. Så hvis du kan få propantanke, så kan du bruge dem her ret billige. Det er bare ikke lige, jeg ved ikke lige, hvor nemt det lige er at få fat i Danmark. Men du kan så se hurtigt, hvor meget ekstra der har været i det her, fordi sådan en som den her, kan du synes, står til 90 eller til 40 kroner. Sådan noget som dem her står til 90 kroner stykket. Og så sådan noget som dem her, det ved jeg ikke. Det er også 90, så det er helt. Der er allerede omkring 250 kroner der går til de her ting. Så det var lidt derfor, at jeg ikke kunne lade være med at købe det her tilbud. Fordi så havde jeg næsten det hele på plads allerede fra starten af. Så skal vi se på den nye gun her, jeg har fået købt. Og vi har allerede sådan en helt manual her. Den vil jeg nok for en gang skyld måske gemme, fordi den faktisk har noget med alle delene og sådan noget. Det er også typisk, når det er nogle lidt dyrere end dem, de andre, jeg har købt før i tiden, at ja, så har du så også lyst til det. Men skal vi
åbne op for det her og se, hvad vi har fået. Wow, allerede bare ved at tage den op, ikke? Du kan tydeligt mærke forskellen på den her og dem de andre. Der er lidt sådan noget fancy noget her på toppen. Jeg er sådan lidt med over, det er sådan lidt grimt, men... Det var fordi, der var også en anden en, der var også en G19, eller en G17 hedder det. Og pointen med den her, at den her kan skyde både semi-automatisk og fuldautomatisk. Så det er lidt derfor, jeg har valgt at gå efter den her. Den koster 100 kroner mere. Den anden var pænere heroppe i toppen til gengæld. Semi, når der er mulighed for at kunne få fuldautomatisk. Jo tak. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvad det her er. Der er faktisk ingen idé om, hvad det er. Er det til at stikke ind i den som en sikkerhed eller sådan noget? Jeg aner det ikke. Og det er sådan til at styre. Ikke sådan en hop-up-skrule, hvad fanden det hedder. Anyway. Skal vi til at prøve den her? Det er det, jeg har blevet været. Jeg har nemlig været meget spændt på den her. Det har jeg glædet mig meget til. Og jeg vil sige allerede nu, når du bare mærker den, det føles virkelig godt i forhold til... Jamen, når du sammenligner sådan en som den her. Den har jeg ellers synes før i tiden var rigtig, rigtig fed. Den her føles sådan noget billig lort i forhold til den her. Man kan virkelig mærke, at den er dyrere. Hold op. Det virker rigtig nice. Så her har vi magasinet, som så skal fyldes lidt op. Og det skal jeg næsten lige gøre off-camera, fordi at lige nu i min speedloader, der har jeg sådan nogle crap-kugler. Jeg tror ikke, det er en god idé at begynde at køre absolut crap igennem den her, fordi med dem her, der er jeg lidt ligeglad, hvis en kugle går i stykker i den eller sådan noget. Det er mere like, hey, surt show, ikke? Det er mere i den her, vil jeg være lidt ked af, hvis en kugle begynder at gå i stykker i den og begynder at ødelægge den internt. Så jeg vil lige gå off. Lige off camera og lige få fyldt kuglen af min speedloader, så vi kan fylde op i den her. Godt, lad os fylde den op. Så det her, det er sådan en af de her double stack nogen, hvilket skulle være lidt besværligt i sidste ende, men lad os se om det... Ja, det er sådan lidt besværligt med dem, det er, at den skulle sørge for, at de kommer til at ligge ordentligt, fordi de... Det ligger i stakke af to, og det er så ideen, at det er for at forbedre kapaciteten. Men det gør så lidt, at de kan stille sig sådan der, det er sådan et træls, så kan du ikke udnytte alt kapaciteten. Jeg ved ikke rigtig, hvad den bedre måde så er at fylde på, men hey, jeg kan gøre sådan her for at fikse det. Sådan der. Det er meget fint. Så lad os klikke den op, og så skal der bare gas i den nu. Og jeg har faktisk sat en papkasse op lige i bagved. Okay, jeg havde ikke lige forventet, at den her bare vil falde af, hvis jeg trækker i den. Ja, den står faktisk til 200 kroner, holy shit. Så skal vi ikke fuck op med det. Jamen, så skal vi... Fylde på, skal du huske, at det skal være omvendt sådan her, så skal den gerne direkte ned. Og jeg var lidt dårlig til at trykke den ned, det var derfor, den ikke fik ikke kontakt. Det er surt, det spildt gas, ikke? Altså, sådan er det jo, når du begynder med sådan noget nyt noget. Men den her skulle gerne have gas i nu, og skulle gerne være klar. Kan vi lige sætte den her plade på i bunden her også, ikke? Sådan der, så er den klar. Så jeg har sat en papkasse op herover, så nu lad os lige prøve at se med det. Men vi er lige første omgang. Prøver lige at sætte den her i. Den står på semi lige nu. Lad os prøve. Wow. Holy shit. Jeg er impressed. det er fedt. Okay, ved du hvad? Lad os lige prøve at se, hvor godt de her de skyder imod hinanden. Jeg lægger 5 kugler i den her. Det går nok nogle crap nogen. Og så prøver vi med 5 kugler i den der bagefter og se, hvilken en der klarer sig bedst. Og holy shit, hvor jeg kan sige, jeg er allerede impressed over den der. Okay, de der 2 skud, jeg ligger på lige nu, det var dem, jeg skød lige før. Så lad os prøve med den her først. Det er den gamle der. Og så lad os prøve at se, om jeg prøver at ramme den
Øverste stjerne i toppen. Jeg skal sige, at jeg ikke skulle, men jeg har ikke skulle med den her som sådan længe. Så jeg kan ikke huske, hvordan jeg skal holde den 100%. Nå, det gik faktisk bedre end forventet. Du kan se, jeg er næsten ramt perfekt to gange. Men det er et soft gun, så jeg skal forvente så meget. Men lad os prøve med den her og se, hvordan jeg rammer. Og jeg prøver at ramme den i midten. Den fløj over. Den skal nok pilles lidt ved den her. Hvor rammer de? Okay, de rammer bare helt forkert. Den skal nok lige indstilles. Ja, den rammer helt forkert, den her. Den rammer slet ikke, hvor jeg sigter. Så den skal nok lige modificeres med... ikke hoppe op, om det hedder. Men... Så synes jeg lige, vi lige skal prøve en ting. Og det er... Lad os lige prøve full auto i den. Så jeg kan gøre sådan her. Holy fuck. Så jeg har prøvet at skille den ad en gang. Og sådan, det er stadig ikke sådan, at den skyder 100% præcist. Det kan godt være mig, der holder den dårlig og sådan noget der. Det skal man lige... det skal jeg lige lære, ikke? Men... indtil videre, fuck, den er fed. Også selvom den ikke rammer så præcis lige nu, så... Det, den gør det, er fucking fedt. Også det der. Det er altså lækkert. Den fungerer sgu rigtig fint, og det er sgu meget glad for indtil videre. Jeg havde lidt problemer med den lige før, hvor den lige havde lidt... lidt besvær med at få fyret af ordentligt, men det ser ud til, at jeg fik løst det. Den har lidt besvær med den her toggle switch her, hvor du skifter mellem full auto og semi-auto. Den kan godt gå lidt ud af og sidde lidt skævt indvendigt, fandt jeg ud af, men det er sådan set det eneste, som der lige har været galt med den her indtil videre. Så den er sgu meget fed, den her, og det er sgu rigtig fedt. Ups, det var så ikke meningen, det der. Men lad os bare sige, første gang, hvor jeg havde fyldt gas på den, der fandt jeg også ud af, at jeg næsten ikke fyldt gas på den, faktisk. Jeg troede, jeg havde fyldt meget på, men der var faktisk næsten 0 og niks i magasinet. Den var næsten helt tom. Man skal godt nok holde den lidt længere på, end man egentlig lige regner med. Så ja. Hvad er det, folkens? Nu er det sådan et tidspunkt her, hvor jeg tænker, at jeg vil ikke sidde og kede jer meget mere med det her. Det kan være, at jeg laver noget... mere videoer bare omkring nogenlunde samme emne på et eller andet tidspunkt, men der lød som om der ikke var mere. Ja, der tror jeg, at gassen slap op der i den. Jeg skal sige, jeg næsten fyret 2,5 magasin af på den her, på en opfyldning, så hey, at den slap op der, det var sgu meget fint. Så ja, jeg vil sige rigtig mange tak for at I med, folkens. Og ja, siger.